Når traileren skal afmonteres bilen igen, så kan du starte med at tage sikkerhedswiren af. Så skal du lige dreje det 13-polede kabel en smule til venstre, og så sættes det op og fast på traileren igen. Så skal du have næsehjulet ned igen. Og du trækker op i håndtaget, og så ved hjælp af næsehjulet kan du dreje, så det hæver sig, så den automatisk slipper anhængertrækket. Når du parkerer din trailer, er det vigtigt altid at låse den godt af, og det gør du ved brug af låsekassen, som du sætter ind, fører splitten igennem, så skal hængelåsen igennem det lille øje på splitten, og nøglen tages ud. Så er traileren låst.